Nu ved jeg godt, at du for kort tid siden så Søren Tinkhus nede ved indgangen. Det er sådan, at jeg vil bare lige komme til en skuffelse i forkøbet, fordi jeg ved, at du tror, at han kommer ind nu og laver alt muligt. Men deres toilet derhjemme er gået i stykker. Så de låner det her nede i kælderen. Så det her indslag handler om noget helt andet. Det handler om, at jeg har simpelthen været nødt til at gå på nettet og google, hvad det er, og det har virkelig været svært at søge på, hvad det er, der gør, at man ved at bruge det meste af døgnets 24 timer ved at ligge ned og kigge på en skærm med en iPad, kan få en så atletisk krop som din. Hvordan kan det lade sig gøre, og kan andre lære noget af det? Og jeg har søgt på det, et af søgeordene igen, der kommer ikke noget frem. Og det jeg så fandt ud af, det var, at jeg fandt din hemmelige guru, jeg fandt ham, der har lært dig alt. Og nu kan I alle sammen lære det. Det er det fede. Han kommer her. Du kender ham jo godt, fordi han er jo din guru. Ja. Og det er ikke større. Tak skal I have. Tak skal I have. Jeg har glædet mig til at komme og afsløre lidt, som vi har haft imellem os. Ja, jeg har lovet ikke at sige det til andre, men det bliver i familien. Og så kan I andre måske tage godt imod et par råd. Der kommer lidt her til dem, der har lyst til at se ud ligesom mig. Altid spændende, hvor langt det forskel man får. Nogen løfter vægtet, andre løber rundt. Men ved I, hvad jeg spiller på, indtil det gør ondt? Det er min iPad, baby. Det er min iPad, baby. Det er min iPad, baby. Jeg spiller indtil det gør ondt. Og når jeg går og øffer, så er det bare fordi man får store bøffer. Alt det spilleri, det er min iPad, baby. Det er min iPad, baby. Det er min iPad, baby. Jeg spiller indtil det gør ondt. Fyr naderen. Hvis du går og klynker, så stop dit piveri. Til gengæld skal jeg vise dig, hvad jeg river i. Det er mit joystick, baby. Det er mit joystick, baby. Det er mit joystick, baby. Jeg river indtil det gør ondt. PlayStation rykker, imens jeg trykker på alle klapper og tager en slapper. Jeg har det herligt, der er noget særligt. Bøfferne vokser, mens nettet kokser. Jeg går med briller og tager en spiller på min iPad, baby. Tak skal I have. Tænk videre. Tænk videre. Det var lige, jeg ville sige hej.